Men det er en færgeforbindelse over til Pandaria. Det kunne man da godt tro. Hvor til med? Så er det ikke. Jo, så ser du, hvor du har jo din sten. Sten. Har du ikke din sten? Jeg tager hjem. Nej, det er muligt. Jeg er ikke sikker, at jeg kan komme ombord på den. Så nu er jeg godt nok ombord på den. Der er også en, man kan reparere ved. Jeg ved jo ikke, hvor den sejler hen. Tør man godt det? Ja, du kan da altid tage din sten. Så kan jeg jo ikke komme tilbage igen. Du skal ikke være så rej for at komme ud i livet. Jeg var skide træls. Næsten ikke. Lidt. Dragon Blight. Nej, jeg skulle sgu ikke med der. Det er da bare en, der sejler rundt derovre. Men så kan der få en gratis sejlcykel. Ellers vil du ikke gå hjem. Jeg skal da hjem. Ikke nok. Jeg har det godt nok. Ja, du har det godt nok. Ja. Ja. Jeg har det godt nok. Jeg kan godt optage nogle kristal. Det kan godt op. Ikke have ondt i min skulder og min bryst. Det var det bryst. Tine, fordi du er min lærer, og det bygger hey. Jeg kan godt, de kunne lave en flyver, altså en flyvedyr. Ja, en flyvedyr. Som man kunne være 2 på. Er det ikke det? Jeg ved ikke sikkert, hvad det mente jeg bare, der var. Det ved jeg ikke. Fordi jeg kunne lige have fløjet over til den derovre. Til hvad? Den derovre. Men det er jo ikke sikkert, at jeg kom derover nu. Jeg er ikke lidt ældre. Er det ældre? Ja. Hallo, din hest, hvor skal du hen? Helt væk. Noget i munden? Ja. Ja, hvad er det? Jeg får det helt galt i halsen. Det lyder fandme godt. Var det også? Så er du radiost. Ja. Synes Fordi ost. Jeg kan bare skide i den. nej. Men det er okay at sige det. Så det er fint nok, skal jeg godt sige. Nu går det være. Nej. Så har noget, og så kommer bare ud af det. Nej. Så kan vi tale om det. Hvad? Så kan vi tale om det. Nej. Hvad nu? Bare lige... Så er det til tjeneste. Hvad? Så er altid til tjeneste. Gud, ved hvad det tager for at finde dungeons i den her. Altså sådan cirka ventetid. 31 minutter. Det var møg. Ja, det var faktisk en pissemøg. Ja. Det gider jeg da ikke være sådan for kedelig ud. Jeg er meget mørk og trist. Jeg er ikke så mørk og trist. Men det er jo selvfølgelig en masse quest, men jeg kan jo ikke finde ud af at lave dem. Sådan noget byllebæk.
Sådan, den der sted, den der Where of Internal Blossom, eller hvad det hedder. Er det et godt sted? Jo. Der er bare mange kviste, men jeg kan ikke finde ud af, at skid af dem. Sådan. Nasze lille fotofisk. Nasze fotofisk. Nasze tu. Nasze tu fotofisk. Nasze tu lille fotofisk. Nasze lille fotofisk.